Lige på samme måde. Prøv at tage armene op, måske på en måde sådan over kors. Ja, der. Prøv at sidde og kigge ud. Prøv at kigge ud en gang. Anne, hun er jo en super dygtig fotograf. Hun kommer i sine flade gummisko og er altid glad og smilende og en dygtig sparringspartner. Så er hun dybt engageret, passioneret for det, hun laver og kan sit kram. Og super dejligt og afslappende at arbejde sammen med. Jeg elsker virkelig den udfordring, det er at få vendt mine kunders opfattelse af, at de er dårlige på billeder og ufuldstændige, til at det faktisk godt kan lade sig gøre at lave nogle rigtig gode billeder af dem. Det handler ikke om, at de er ufuldstændige. Det handler nok om, at det har været dårlige omstændigheder, når de har fået taget billeder. At de ikke har følt sig godt tilpas, og det har været en stemning, hvor de ikke har kunne slappe af. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide at arbejde sammen med Anne, fordi at hende og jeg skaber en symbiose sammen. Og det er enormt tilfredsstillende, både personligt og professionelt, fordi det gør, at det hele går op i en højere enhed. At når jeg går herfra, så ved jeg, at jeg har gjort, hvad jeg skulle, for ellers så siger Anne til. At så bliver det gode billeder. Det handler jo rigtig meget om, at ens personlighed brænder igennem på billederne, og man har en kanon god udstråling. Og det er jo mit ansvar som fotograf at få det frem. Det kan jeg jo ikke forvente, at når man kommer her og ikke er vant til at få taget billeder, at man bare lige kan levere det på 10 minutter. Og det tager lige lidt tid at få det frem, når man ikke er vant til at stå foran kamera. Og hvis billedet skal på ens hjemmeside, så skal man være bevidst om, hvem er modtageren af billedet, hvem er målgruppen, og hvad er det for et budskab, man skal sende. Er det tillid, åbenhed, eller er det noget helt andet? Det er jo helt vildt fedt, når jeg har haft en kunde, der kom ind ad døren, som var lidt usikker og lidt nervøs for, hvordan det her nu skulle blive. At når vi så er færdige med det hele, og kunden siger farvel og giver mig en krammer og siger, at det var sgu en fed oplevelse, og jeg ser mig selv på en helt ny måde nu. Det er sgu fedt.